Jeg har ringet efter min helt egen fanskare. Ja. Hvem er det? Det er en børnehave fra Randers Kristne Friskole. Det hedder Moseskællet, og det ligger på Moseskællet 2, og det er faktisk en super, og der er rigtig meget plads og en masse søde pædagoger, og vi har faktisk plads her om ikke så længe. Og så er der faktisk plads til nu, og så har vi sko. Ja. Ja. Kan du lige lukke munden? Du snakker alt for meget. Prøv lige her, vil det være børn, de falder jo i søvn. Så, okay. Ja, nu skal vi i gang. Okay. Ja, ja. Og vi skal have sagt godmorgen, og så skal vi lege. Godmorgen, skal vi lege? Ja, først skal jeg ved godmorgen. Nå. Ja. Godmorgen, skal vi lege? Nikki. Okay. Nu tæller vi til tre, og så skal vi høre, om der er nogle børn og voksne herinde. Er I klar på det? Skal vi starte med børnene først? Det gør vi. Okay. Først børnene. 1, 2, 3. Godmorgen! Sådan. Der var mange børn. Skal vi se, om de voksne er lige så gode? Jamen, det tror jeg ikke. Det tror jeg heller ikke. Nej, vi prøver. Klar? Vi prøver. 1, 2, 3. Det var de ikke. Jeg synes faktisk, de var gode. Nej, det var de ikke. Nå. Børnene var bedst. Nå. Men ved du hvad, Nikki? Nu har vi sagt godmorgen, har vi ikke det? Jo, nu har vi sagt godmorgen, nu skal vi lege. Ja. Og jeg har en god leg. Ja. Ja. Nu skal I bare høre. Du skal først lukke dine øjne. I orden. Altså, du skal også lukke de der øjne. Altså, be alle øjne. Nå. Og begge to. Godt, for nu skal vi nemlig finde dagens ting, som ikke hører til her nede på havets bund. Er I klar til at hjælpe? Åh, det var der ikke så mange, der var. Det synes jeg ikke lød særlig rart. Er I klar til at hjælpe? Ja. Åh, det var godt. Det var godt. Nikki, nu skal du lige, så går du lige herover. Du ved godt, jeg kan se noget, ikke? Ja, jeg hjælper dig lige. Jeg har lavet skudt så hårdt, jeg banker. Puha. Hvad er det? Okay. Så, Nikki. Ja. Ej, au. Nu skal du lige vente om. Nå, fordi, ja. Prøv her. Nu skal I hjælpe ham med at finde dagens ting. Så først skal, er der nogen, der kan se, hvor der er noget, som ikke hører til her nede på hans bund? Ja. Hvorhen? Og hvad skal jeg så? Skal jeg bare stå her? Og
og nu skal vi være. Vi må ikke sige det. Vi må ikke sige det nu. Nu skal vi hjælpe Nicky. Ja, tak. Hvad vej skal han gå? Hvad vej skal han gå? Så hjælper jeg lige, for du kan jo ikke se det. Lige ud. Ja, lige ud. Lige ud. Og så skal vi lige. Stop! Så skal du gå til. Hvad vej skal han gå? Du skal gå til siden. Siden. Og siden. Kan I sige siden? Siden. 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 Og prøv at stop. Så skal du lige vente lidt om. Altså over mod musikerne. Den anden vej. Du ved ikke, at jeg er blind, ikke? Nå ja. Sådan. Hvad vej skal han gå nu? Efter lugten. Der. Du skal gå lige ud, siger børnene. Lige ud. Lige ud. Lige ud. Stop. Ja, det er rigtigt. Og så skal du lige. Jeg hjælper dig lige her, så du ikke falder op og brækker. Skal jeg brække mig? Nej, altså. Du brækker din, hvad hedder sådan noget? Ej, du skal ikke lidt op i skjortet. Men du skal. Ja, det er rigtigt. Lige ud. Lige ud. Lige ud. Nej. Du skal vende dig om. Og så skal du gå lige ud. Og lige ud. Og stop! Og så skal du lige dreje dig lidt. Prøv at tage din arm frem. Prøv at tage din arm frem. Prøv at læse. Ja! Godt. Sådan. Hvad med det? Prøv at se. Så. Hey, jeg har det. Jeg har det. Yay! Skal vi ikke lige klappe af ham? Wow! Men prøv lige. Hvad er det? Det er. Det er en luftballon. Det er rigtigt, der er en ballon på. Hvis nu vi lige åbner den. Nej, ved du hvad, her står der. Der står. Oj, hvad sagde I? Der er nogen, der skal kalender. Må jeg lige prøve. Nej, fredag skal vi have fredagslæg og se Disney Show. Det er familien Hansen. Tror jeg, der står. Hold da op, mor har fri, far skal arbejde. Ja, og prøv lige at se. Hvor? Det er ikke af min pande. Nå. Og Sofie, hun skal til svømning. Hey, der står miniguff. Ja. Det er dag. Det er rigtigt. Yes, yes, det er dag. Og miniguff og miniguff. Nå. Men ved hvad? Og hvad står der mere? Og de skal på ferie. Gardesøen. Ej, hvor fedt. Eller? Ej. Ved hvad? De har godt nok mange gode planer. Den planer? Familie. Ja. Det siger mig noget. For vi har hørt, om Gud har ting med os. Ja. Kan det være, at Gud har planer med os? Eller der er nogen, der har planer med os? Ja. Ah. Måske han har. Nå. For jeg har nemlig hørt, at han har ikke dårlige planer. Nej, det er gode planer. Så det må være gode planer. Det må være. Måske det er det, vi skal. Men jeg ved også, der er en plan lige nu. Ja. Det er, vi skal synge. Det er rigtigt. Kan I ikke lige skal vi hjælpe synge? Og kalde på alle dyrene? Har vi lyst til at synge? Så skal vi synge om dyrene! Nu kommer alle dyrene. Skal vi lige have mikrofon ud? Ja. Er I klar, børn? Lille ko, hvordan kan du sige til Gud, at han er god? Lille ko, hvordan kan du sige til Gud, at han er god? Når jeg går på marken dagen lang, så synger jeg min glade sang. Lille gris, hvordan kan du sige til Gud, at han er god? Lille gris, hvordan kan du sige til Gud, at han er god? Hvordan kan du sige til Gud, at han er god? Lille pingvin, hvordan kan du sige til Gud, at han er god? Når jeg går på marken dagen lang, så synger jeg min glade sang. Hvordan kan du sige til Gud, at
jeg går på marken dagen lang, så synger jeg min glade sang. Om jeg er lille, eller tyk, eller tynd. Om jeg har fregner, eller lidt bleg. Om jeg kan hvad? Hoppe, svømme og klatre, så vil du altid. Så vil du altid. Jeg tror, de er klar. Op og stå. Op og stå. Om jeg er lille eller tyk eller tynd, om jeg har fregner eller er lidt bleg, om jeg kan hoppe, svømme og klatre, så vil du altid elske mig. Du vil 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 altid elske mig. Om jeg er lille. Om jeg er lille eller tyk eller tynd. Om jeg har fregner eller er lidt bleg. Om jeg kan hoppe, svømme. Fiskeunger fra det dybe hav, så
der svømmer hele dagen. Vores liv er en leg, men nu skal vi i skole gå. For vores mor har sagt, at så bliver man kun. Biggity, boogity, biggity, boogity, bum, bum, bye. Biggity, boogity, biggity, boogity, bum, bum, bye. Godmorgen, børn. Godmorgen. Hvor er det dejligt at se jer. Og ved I hvad? I dag skal vi noget virkelig spændende. Ja, men først skal vi lige sige godmorgen til hinanden. Så hvis I lige rejser jer op, to og lige siger godmorgen til hinanden. Ja, ja. Du kan godt i dag. Ja, ikke? En, to, tre. Hej med dig, du er sej. Skolen venter kun på dig. Er du klar til at lære? Her er altid godt at være. Klokken ringer, kom vi springer. Hvor er I gode. Det var flot. Ja. Nå. I dag skal vi lave min yndlingsøvelse. Og i dag, der skal I lære og flyde. Vi skal lave en flyder. Ja, flyder. Og det betyder, at man skal lægge sig ned, lytte til noget lækkert musik, og så skal man drømme om sine planer, så ligesom, hvad I vil lave, når I bliver store fisk. Ja, ja, Sumalia, du har alt til at sige. Ja, jeg vil gerne være støvsuger på et rigtig flot sandslot, når jeg bliver voksen. Ja, yeah, yeah, det vil du endda godt til. Ja, så skal jeg bare gøre sådan her. Ja, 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 ja. Ja, det, ja. Du er så god til at støvsuge. Nå, men nu lægger vi os ned og prøver at finde jer godt til rette og have det behageligt og... Åh, nej. Sumale. Ej, nu sidder han godt fast igen. Men hvad, kan I fire ikke lige hjælpe at trække ham fri igen? Ah, men han gør det så tit. Ja, men altså. Kom, lad os lige prøve lidt, ja. Og så tæller vi. Og så en, og så to, og så hivbas. Nej, det gik ikke så godt. Ej, pas på de andre, hvis de er helt faldet hen, ja. Det. Jeg har en plan. Ja, ja, hvad er den plan? Åh, nej, ikke noget med dynamit, men... Skal vi springe noget i luften? Nej, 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 nej. Jeg tæller, og så killer vi ham. Okay. Killer ham? Ja, det var en god idé. God idé. Så killer ham med min klør. Nej, nej, Krabbe, det går ikke helt. Det går ondt. Du tæller, og vi killer. Ja. Ja. Okay, ja, okay. Du tæller. Til tre. Okay, jeg tæller. En. Og to. Tre. Kill. Kille, kille, kille. Det virkede ganske udmærket. Ej, ja. Tusind tak for hjælpen, Søv Hest. Det var en virkelig god plan. Det var så lidt. Hvor er I gode. Altså, ja. Nej. Nej, men se, venner. Har du set? Har I set? Bjørn, den lyser igen i dag, den har lys. Så er sovetiden. Se, hvad der sker derovre. Hej med dig. Har du sovet godt? Ja, se, den lys lige anderledes. Den har sovet rigtig godt. Der var den her bog. Og jeg glemmer altid, hvad det er, det betyder. Historietid! Historietid! Så er der pause til mig. Historietid! Kommer du, Annette? Hvor er I mange? Er du klar? Ja. Nu skal vi jo høre fra børnebiblen igen i dag. Og vi har hørt en fantastisk historie om en ung mand, der hed Daniel, som blev taget til fange og kom op på et slot. Og der blev han rigtig klog. Kan I huske det? Ja. Og der var en konge, som ikke ville have, han skulle tro på Gud. Kan I huske det? Ja. Men dag
den her, den svigtede, men hvem svigter aldrig? Ja, Gud svigtede aldrig Daniel. Hver gang han bad, så hjalp han ham. Og i går, der lærte han kong Nebukadnesar, han skulle sige tak. Kan I huske det? Han blev jo helt skør i hovedet, ham kongen. Og Karsten, jeg vil altså gerne sige undskyld til dig, fordi du skulle spise græs i går. Så I, han spiste græs? Så jeg vil gerne give dig en chokolade. Værsgo. Det kan godt være, at du skal dele med Stina. Ja. Din kone. Stina, din kone. Hende, du er gift med. Nå! Ja! Daniel! Skal vi høre om igen i dag? Men nu er der sket det, at kong Nebukadnesar, han er faktisk død. Han er blevet så gammel, han er død, så nu har vi fået en ny konge. Michael, vil du hjælpe mig? Fordi nu er han død, så skal vi have en ny konge, en yngre udgave. Kom, Michael. Ja, og du skal ind i slottet og være en anden konge. Og den her konge, han hed Belsasar. Og nu skal du høre kongen. Ved du, hvad du godt kan lide? Du kan godt lide at holde fester. Ja. Ja, du elsker at holde fester. Så du kalder på alle dine venner. Kom og fest med mig. Så skal vi have en fest. Ja, vi skal have en fest. Vi skal have en fest. Ja. Og ved du, hvad du gjorde, når du holdt fester? Du drak lidt for meget. Drak sådan noget vin og sådan noget. Og så hvis man drikker lidt for meget, ved så godt, hvad der sker. Hvis man drikker lidt for meget. Det var helt fuld. De var helt fulde alle sammen. Helt fulde. Sådan fuldstændig fjollet. Ej, hvor var de fulde alle sammen. De har drukket alt for meget vin. De var helt fjollet. Nej, hvor var de fjollet. Og ved I hvad? Så siger kongen, jeg kan huske, jeg har nede i mit kammer en masse guld, som vi tog fra jøderne dengang. Ej, se det her. Det tog vi fra jøderne dengang, vi tog deres land. Og så drak de af det, og så sagde de, skål! Og skål for vores gud. Altså ikke for Daniels gud, men alle mulige andre guder. Sagde de, skål! Ej, de havde en god fest. Men lige pludselig, så røg der noget ned op fra en hånd. Nej. Nej. Kan vi få den længere herover til den her side? Ja. Det var godt og mærkeligt. Pludselig op på væggen, så var der en hånd. Der var ikke noget menneske, der var bare en hånd. Og kongen han sagde, hvordan kan der flyve en hånd op i luften? Ej, hvor mærkeligt. Og så begyndte hånden at skrive på væggen. Og han tænkte, hvad er det, der står? Jeg kan slet ikke forstå, hvad der står. Kunne I finde ud af, hvad der stod? Nej. Det kunne de ikke. Men ved du hvad? Der er en, der kan. Hvem tror du, det er? Hvem tror I kunne vide, hvad der stod deroppe? Daniel! Daniel, hvor er du henne? Daniel er blevet en gammel mand nu. Meget gammel mand. Daniel er blevet en meget gammel mand nu. Har vi slet ikke nogen gamle herinde? Og en, der sagde, mor, det er dig. Hey, du er lidt gammel, er du ikke? Ja, ja. Ja, okay. Vi leger bare, du er gammel. Gammel mand, du kan næsten ikke gå. For nu var Daniel blevet så gammel, at han arbejdede slet ikke for kongen mere. Men dronningen, den gamle dronning, hun sagde, jeg kan huske Daniel. Han kunne godt så noget. Vil du godt hjælpe ham? Vil du hjælpe ham at sige, hvad der står? Nej, du kan ikke huske det. Men vi har en børnebibel. Nu kigger vi lige. Der står, at du kommer til at miste hele dit kongerige. Du kommer simpelthen til at dø. Det står der, fordi du gør... Ej, hvor var det... Du gør alle de forkerte ting. Du er slet ikke det, Gud havde tænkt. Du skulle gøre gode ting, og du gør bare dårlige ting. Det var ikke de planer, Gud havde. Er det ikke rigtigt, Daniel? Det var ikke de planer, Gud havde. Du skulle gøre gode ting, og du gør kun dårlige ting. Ew, jeg er ked af det, Michael. Men du overlever ikke. Du dør inde i dit slot til i morgen. Ew. Hvad ved jeg hvad? Tak skal I have. Vi siger tak til jer. Ja, I må gerne lægge det derovre. Ja.
Fordi Gud, han havde gode planer for de her folk. Men kongen, han lavede bare dumme ting. Det var slet ikke de gode planer, Gud han havde. Og han sagde, æv, er der ikke nogen, der vil gøre nogle gode planer for mig? Er der ikke det? Ja, det er der her. Fordi Gud han sagde, ved hvad jeg har for jer? Ved du, hvad jeg har for dig? Jeg har nogle rigtig gode planer, og jeg har nogle rigtig gode planer for dig. Ja, og jeg har nogle gode planer for dig, og dig, og dig, og dig, og dig. Og selvom der skete dårlige ting for Daniel, så havde Gud gode planer for ham. Så nu skal vi stå op alle sammen. Og så skal vi takke Gud, fordi jeg ved, det siger Gud i sit ord, at han har gode planer for alle jer. Skal vi ikke gøre gode planer for Gud? Vi skal ikke gøre ligesom kongen, vel? Skal vi det? Nej. I kommer herfra og hjælper mig. Vi gør ligesom Daniel har lært af sin mor og far. Og I har også lært af jeres mor og far, at Gud i himlen, han lever og hjælper jer. Er I klar? Kan I huske den? Ja. Tak Gud, at du mig kender, og du siger, at du elsker mig. Og du har gode planer for mig. Du vil aldrig svigte mig. Tak min Gud, at du mig kender. Og du siger, du har gode planer for mig. Aldrig vil du svigte mig. Tak, du går med mig. Mit hjerte giver jeg dig. Lukker vi øjnene, og så snakker vi til vores far i himlen. Vi siger, tak far i himlen, for du har gode planer for alle de her børn. Tak fordi, at du hjælper os at gøre ligesom Daniel, at vi altid råber på dig, og gør det, som du har tænkt for os. At vi gør de gode planer, som du har for os. Velsign hver eneste af alle de her børn. Og far i himlen, tak, at vi den her morgen kan proklamere, at din vilje sker med alle de her børn. Er I med, voksne? Proklamer, at din vilje sker med de her børn. I Jesu navn. Amen. Tak skal I have. Sådan. Nu ved jeg, der er en, der er meget sulten. Skal vi kalde på Panda? Ja! Er klar? Sultne. Annette, jeg er så sulten. Jamen, det ved jeg, du er hele tiden. Jamen, jeg troede aldrig, vi skulle have noget at spise i dag. Det får vi. Det får vi? Ja. Altså, jeg har hørt noget med nogen med nogle stimefisk. Skal vi spise stimefisk i dag? Ja. Ej, vi kan da ikke spise skuespillerne. Ej, det er lidt... Ej. Altså, men altså, vi er jo sultne, så går det nok. Er det nogle andre fisk? Okay, ja. Er I klar til at spise fisk? Yeah! Er du klar med vandet? Jeg er en
panda, en rigtig dejlig panda. En super sej panda, det kaldes jeg. Fisker hele dagen. Jeg fisker hele dagen. Og træner hårdt for sagen. Kom og se mit fiskeshow. Tju hej. Wow, wow. Wow, wow, wow. Min mave, den er tom. Har du noget lækkert, tag og kom. Lad os kalde på feste, vi skal have noget mad, Annette. Stim fisk. Stim fisk. Stim fisk. Stim fisk. Ej, der kommer de. Rikvarter. Jo, rikvarter. Hvad skal vi lege? Skal vi ikke gå over til tynden? Den er rigtig sjov. Ej. Prøv at se røgen, der kommer op. Sprutte, jeg tror altså ikke, det er en god idé. Husker du, hvad der er sket de andre dage? Du fik så mange pletter, og så blev du sur og negativ. Åh, nej. Kom, kom. Kom bare lige, du skal over og se det. Det er rigtig sjovt. Okay, så. Se. Se røgen. Lidt tættere på. Okay, er du klar? Er du klar? Er du klar? 1, 2, 3. Hold det nok nu! En gang til. Er du klar? Er I klar? Vil I være med til at tælle til tre? Havkat, vil du være med til at tælle til tre? Ja. En, to, tre. Dejligt at have lyst til at prøve den her øvelse. Så kom, lad os lige sætte os lidt ned igen. Og så prøver vi lige den her... Nu, den her øvelse, vi har haft med at flyde. Så nu er det næste, at vi skal snakke sammen og høre, hvad for nogle drømme, I har haft i dag. Må jeg så høre, hvem... Drømme. Nå. Drømme. Ja, jeg kan... tror det. Ja, drømme, ja. Jeg kan vist godt glemme alle mine drømme. Nå, nå. Med de her pletter på, så duer jeg ikke til noget. Nå, nej, nej. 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 Hvem vil have en blæksprut, jamen, ligesom mig? Ja, det... Jeg kan måske lige så godt bare stå vagt ved tynden. Ej, det er... Nej, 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 tynden er jo farlig. Nej, nå. Jeg er nødt til at høre en anden drøm til... Hold da op. Er der andre, der har en god drøm? Ja, en god drøm, ja. Ja, Krabbe, hvad er din drøm? Ja. Jo, altså, jeg kunne så godt tænke mig at blive frisør og klippe med mine klør. Nej, frisør! Hvorfor, hvorfor griner I? Krabbe. Dine lille klør, de kan jo ikke klippe noget. Ikke engang tang. Krabbe. Ej, det kan du glemme alt om. Din lille krabbe, du kan altså kun pille næse med din motør. Lille krabbe. Hvis jeg ikke bliver bedre til det, så
kan jeg lige så godt lade være med at øve mig overhovedet, hvis jeg aldrig nogensinde bliver god nok. Ej, stop en halv. Kan I ikke huske, hvad den historie handler om? Gud har planer med os alle sammen, og ikke drille eller ødelægge en god drøm. Nej, er der? Ja, stop lige. Alle kan bruges netop. I altså, det er også bare de dumme sorte pletter. Sådan var I altså ikke før. Nej, det var I ikke. Du har så mange arme, og du bruger dem til så mange ting. Men hvordan får vi de pletter af, så du ikke er så sur og trist mere? Dig og Havkat kan bruges til så mange ting. Vi skal se at få de der pletter af jer. Det lyder godt. Hey, jeg har det. Jeg er jo den bedste ringvandsfisk i hele havet. Skal jeg ikke prøve at suge dem af? Det synes jeg. Så. Kom så, sugemale. Prøv at give den gas. Ja. Jeg forstår det ikke. Det virker ikke. Nej. De andre latter var de der forsvundet. Hvordan kom de af der? Jamen. Jeg forstår ikke rigtigt. Da vi hørte historien fra perlen, så begyndte de at falde af, de sorte pletter. Ja. Kom alle sammen over til perlen! Lad os prøve perlen. God idé. Godt søhest. God idé. Kom, venner. Frem med dem. Ej, hvor dejligt. Det var det. Nej. I har smilet, der fløj en blik. Halleluja! Det virker! Ej, hvor dejligt. Nu er vi glade igen. Det er godt nok en vild vaskemaskine, den der. Ja. Hold op, så vil jeg gerne have. Ja. Selvfølgelig. Kan I ikke huske, hvad Annette sagde? Hun sagde, at Guds ord vasker rent. Bare vi kunne lukke den dumme tønde. God idé, skildpadde. Hvis vi alle sammen går hjem og tænker over, hvordan vi gør det, og så kommer vi tilbage i morgen, og så gør de det. Er det ikke en god idé? Jo. God idé, ja. Dejligt, børn. Ved du hvad? Så skynd jer hjem og fortæl de gode nyheder. Og så skal vi se, hvad der sker i morgen med at få den tønde langt væk herfra. Ikke? Ja. Han har åbnet perlemuslingen, så at jeg kan komme ind. Ej, Annette, hvor var det godt, hun kom her. Ja, vi står her. Han har åbnet perlemuslingen, så at jeg kan komme ind. Yeah.
festen er ud, for nu skal vi jo have børnene op at danse. Er I klar til at danse? Og man skal da ikke sidde til den, de voksne. Kom så, Bernd. Hvem vil hjælpe mig med at danse? Er nogen, der danse? Selvom det er ved at være slutningen af den dejlige kæm. Vi starter med en klappedans. Nu kommer de ind. Når jeg er i godt humør, Panda Show!
jeg går lige ud igen, og så kommer jeg ind igen, og så forventer jeg noget, der er meget bedre. Jeg går lige ud. Det kan I gøre meget bedre. Det er en panda jo. Ej, ved du hvad, panda? Nu skal de børn altså lige have lov at gøre det færdigt. Ikke? Jeg holder lige fisken, og så gør I det lige rigtig fint, ikke? Jamen, ved I hvad? Yes. Man kan jo ikke engang se forskel. Åh, det kan man godt, ikke? Nej, det er noget værre, pjat. Kan man ikke se forskel, også? Ja, man kan godt se forskel, ikke også, børn? Altså, super. Mange tak. Mange tak for det. Tusind tak for hjælpen, Sabine og Joshua. Kæmpe stor hånd. Og så må I gerne sætte jer ned igen. Prøv at høre her. Prøv lige at høre her. Ja. Jeg har en meget bedre idé. Okay. Den her, ikke? Ja. Den her, den kan blive så flot. Makrel? Ja. Ja. Okay. Altså, den er så lækker, den her. Altså, Panda, jeg synes, mine er flottere, men det er okay med dig. Jeg synes bare lige, vi skal gøre noget her. Ja. Hvad skal vi gøre lige, så? Hvis nu du lige tager den her flaske til mig. Jeg tager den her til dig. Ja. Og hvad så, Panda? Det her, det er skælshampoo. Skælshampoo? Skælshampoo, det ved alle, det fjerner skæl, og fisk okay. Har skæl. Så fjerner vi skæl. Okay, vi fjerner skælen, er det det, du siger? Jeps. Ja, men panda, hernede i baljen så? Ja. Ja, så jeg hælder lige en masse skælshampoo ud over fisken. Okay, og hvad skal jeg så gøre, panda? Jamen, så tager du lige og åbner den der. Og åbner den her? Yes. Okay, jeg åbner den. Hælder du det ud så? Så hælder jeg ud. Og hvad så, panda? Ja, så skrubber du. Så skrubber jeg? Så skrubber du. Nej, panda, jeg vil ikke have fingrene ned i det jo, der. Jo, værsgo. Bare ej, skrub løs. Der skal panda. Meget til. Okay, jeg skal i hvert fald have klude på, og så. Det skal jeg, ja. Panda. Er det fedt. Jamen, det er jo fordi, det panda. Der skal væk, jo. Så det er jo meget bedre. Okay, hvad så nu, panda? Hvad tænker du nu? Jeg tænker, at
Jamen, det bliver så godt i morgen. Det er jeg sikker på. Det bliver så slimet i morgen. Ja, nej. Det bliver så godt. Det bliver godt, Panda. Det bliver rigtig godt. Ja. Ja. Okay, vi går hjem og træner. Vi går hjem og træner fiskene videre til sit og hop og alt det der. Ja. Yes. Det gør vi, Panda. Godt. Give me five. Give me five. Yes, vi gør hej. Det. Hej. Vi ses. Da, da, da. Tiden er nu gået.